Er hat schon.
Thank you.
Vem pra cima! Viva! Yeah, yeah, yeah!
Yeah!
være fire. Hey, Max, schon mal du. Ja, Ore!
en Hail Mary, som bare... Ja, den går i, så det tæller. Det tæller. Oh!
fejler fejl. Okay. Ja, Thank you.
Så ved vi det også, hvis der er Thank you.
Oh,
der to fra. Oh, no.
Men det er heller ikke spændende mere. Ja, det har det ikke været. Ringe. Thank you.
varme aftensmad her bagefter. Det står ikke stille, jo. Der tyder ikke et skide. Godt stemme. Toby, don't matter. Hold on here, hold on.